God aften, WeNerd. Lige en kort gennemgang af Internet Channel, som er blevet udgivet i Europa i dag, og den har været udgivet i Japan og i Nordamerika et stykke tid. Men den kan hentes via V-shoppen, hvilket jeg allerede har gjort, og den ligger herovre. Den er naturligvis gratis, så hvis man har plads til det, er det måske værd at tage et kig på det. Nintendo Channel kræver, at man har internetadgang naturligvis, da indholdet i Nintendo Channel bliver hentet fra nettet af. Og når man starter den op, så starter den op med sådan en introvideo her, som man så kan se og klik på for at gøre større. Vi pauser den, og så hopper vi til videolisten. Den fortsætter dog med at spille heroppe i hjørnet, og det gør alle videoer inde i Internet Channel. Hvilket selvfølgelig er meget smart, men det kan også være, ja, det kan være en smule forstyrrende. Som I kan se her, så har vi en videolist. Vi har 3 sider med videoer. Vi har for eksempel Super Smash Bros. Super Smash Bros. Brawl trailer her. Det går sådan forholdsvis hurtigt at hente trailer og interviews hjem. Som sagt, klikker man på dem, så bliver det i fuld skærm. Og her der er det i widescreen. Så det tager den også support for. Kvaliteten på videoerne er okay. Det kunne godt have været et tak bedre. Hvis man havde en hurtig forbindelse, kunne man måske godt have levet med at skulle vente lidt længere tid og så få lidt bedre kvalitet. Men det er udmærket, specielt når man ser det på tv. Til spil er der en informationsknap, man kan klikke på, og så bliver man så taget ind til informationer om det spil, videoen handler om. Og der kan man så se, hvem der udgiver det, hvornår det blev udgivet. For eksempel for Brawl, der kan vi se, at 27. juni står stadigvæk som udgivelsesdatoen. Udover videoer, så kan man gå og spille igennem. Man kan finde nye titler. Og når man kører titlerne over her, så kan man se, hvornår de bliver udgivet. Man kan se, om der er en lille video med til dem. For eksempel går jeg over Lego Indiana Jones, så kan jeg se, at der er sådan en lille ikon, som angiver, der er en video med. Det burde der så også være på Brawl, men det har de jo bare glemt. Med på listen, der finder man også WiiWare-spil. For eksempel Lost Winds. Og når man tager et Lost Winds spil, så udover der kommer de almindelige informationer, så er der også en knap, som tager en direkte til WeShop channel, så man kan købe den, og man kan samtidig se, hvor meget den koster henne. Man kan også, en lille interessant detalje, se coveret. Der er ikke noget cover til Lost Winds, der er et WeWare spil, men de har et cover, man kan klikke ind på for at se fuld størrelse. Hvis vi hopper længere tilbage, så kan vi søge på kategori, og vi kan søge på navn. Man kan også dele sin mening om et spil. For at kunne dele sin mening om et spil, så kræver det, at man har spillet det spil i minimum 1 time. Tag for eksempel Mario Kart Wii her. Så får jeg 6 små spørgsmål, som jeg skal besvare, som så skulle kunne give mening om, hvad man synes om spillet. Og det er faktisk ret hurtigt lige at gå igennem. Så giver man en rating på den. Og nogle af spørgsmålene er sådan lidt svære at svare på, for det kunne være... Jamen det kunne være det hele faktisk. Men 6 spørgsmål, og det sender man ind. Og så har man givet sin mening om det spil. Og så kan andre så gå ind og se hvad folk mener om spillet.
Og hvis vi for eksempel går ind og søger på card, så får vi Mario Kart Wii. Og her ved siden, der får vi en liste over valgmuligheder, der er. Og der kan vi så se, der er en video, der hører til. Man kan ikke nu se nogen bedømmelser af spillene, men må ikke de snart kommer. Udover at man kan finde spil, og man kan dele sin mening om spil, så er der også en Nintendo DS download service, hvor man kan hente DS-demoer til sin Nintendo DS. Det kræver selvfølgelig, at man har en DS, men det er en super service for DS-ejerne. Og faktisk er der ikke så meget mere i Nintendo Channel. Man har nogle setup-muligheder herinde, hvor man kan styre små ting. Men ellers så er det er primært de forskellige videoer. Man kan hente herinde trailers og interviews og lignende ting. Og så samtidig se, hvad de forskellige spil omhandler. Og det var stort set det. God fornøjelse.